Vil du investere i ETP'er? Her er alt, du bør vide. Ved at vælge ETP'er, Exchange Traded Products, kan du investere i mange markeder, der normalt er utilgængelige for private investorer. ETP'er er værdipapirer, hvis værdi og pris er knyttet til udviklingen af en underliggende aktie, et indeks, en råvare eller en valutakurs. De giver dig adgang til markedet, hvad enten du tror, de vil stige, det vil sige bullprodukter, eller vil falde, det vil sige bearprodukter. ETP'er kan også geare din investering, men du skal vide, hvad du gør. Jo højere gearing, desto højere risiko. Når du gearer din ETP, bidrager banken, så du kan øge din investering og dit potentielle afkast. Denne effektive investeringsform kræver mindre kapital, da du med gearing kan tage en større post end det beløb, du selv kan investere for. Investerer du for eksempel for 1000 kroner, og gearer du det med 3, tilbyder banken dig 2000 kroner, så din totale investering bliver 3000 kroner. Udvikler markedet sig, som du forventer, bliver afkastet 3 gange det, du vil opnå uden gearing. Men du skal altid være opmærksom på, at risikoen er meget høj ved investering i ETP'er. Udvikler markedet sig i en anden retning, risikerer du at tabe hele beløbet, men ikke mere end din oprindelige investering. Du vælger din egen risikoprofil ved at vælge gearing af instrumentet. Nu hvor du kender mere til de risici, der er ved investeringen i ETP'er, skal du også høre om fordelene. ETP'er har lave omkostninger. Udgifter til gearing og administration er normalt lavere end for både indekser og investeringsforeninger. ETP'er er nemme at købe, lige så nemme som aktier på børsen. De kan stå på din konto ligesom andre værdipapirer, men de adskiller sig fra aktier ved at være instrumenter udstedt af bank eller udbyder. Når ETP'en er udstedt, garanterer banken for likviditeten, så den kan købes og sælges. Du har derfor en modpartsrisiko over for banken. ETP'er sikrer hurtig og effektiv adgang til forskellige markeder, med mange underliggende faktorer, så du skal investere i aktier, aktieindekser, råvarer, valutakurser og renter med blot én transaktion. ETP'er giver private investorer adgang til markeder, som ellers ofte vil være utilgængelige. Med ETP'er kan du profitere på både bull- og bear-markeder, det vil sige både frem- og tilbagegang. Du kan vælge bull, hvis du vurderer, at markedet vil bevæge sig op, eller vælge bear, hvis du vurderer, at markedet vil falde. Vil du vide mere om ETP'er, er Vontobel en førende aktør i Europa inden for børshandlede produkter. Vi er en global bank, og vores produkter er tilgængelige for investorer i Danmark. Du kan handle vores produkter i danske kroner via din lokale bank eller mægler. Du skal blot huske, at risikoen generelt er høj, når du handler ETP'er. Du skal derfor forstå alle produktets begreber og deres funktioner, før du investerer.